Hej alle sammen, og velkommen til min GTA Race video med Mark Episodia. Gud, altså vi... Fuck off. Så vi kan se, at vi skal til at køre race med mig og Mark. Så ved vi, hvordan der kommer til at gå. Åh, oh, vent. Right. Bro, du starter på 4. plads nu, wow, okay. Okay, der går. Oh shit, det er langt. Og det er også den nye version. Oh my god, den er flækket. Hvad pladser du? Du vil ikke vide det. Jeg prøvede det. Bro, du kommer på anden. Oh my god, der er et eller andet galt med den bil her. Jeg ligger på første lige nu. Bro, jeg ligger på første lige nu. Hvordan respawner du? Du holder på trekant. Hvis det her er så fucking bullshit, hvad er det for en bil, jeg har valgt? Ja, yeah. Hvad er det for en fucking bil, du har valgt? Hvilket plads ligger du nu? Hvilket... Wow! Du starter garanteret på første gear, ikke? Nej. Jeg starter for anden. Det er fordi Rockstar har så uden at Bro, Lille, jeg ligger på første plads lige nu. Jeg smadrer dig lige nu. Det er sgu da fordi, jeg røg ned i vandet. Den er min ikke, så... Det var dig, der lort til at køre. Ja, også det. Ja, jeg tror, der er også en stor skyld, så kan være det. Jeg tror, jeg godt kan lappe dig, rent faktisk. Så tror du, gør det hvad? Jeg tror, jeg godt kan lappe dig. Jeg elsker bare, hvor selvsikker jeg lyder bare lige nu. Jeg tror i løbet af de næste par minutter, jeg kommer til at ende på 3. pladsen eller noget. Jeg er på 3. pladsen. Oh shit. Nå, endelig. Bro, jeg ligger på 1. pladsen helt alene, mand. Jeg keder mig. Crash? Nej. Jeg gider ikke fucking crash. Oh my god, der var en, der fucking rammede mig, bitch. What a fucking bitch. Ja, bro, jeg gjorde rent faktisk det samme som begge to, så... Du er den eneste, jeg ikke har gjort det imod. Men det gør jeg så til gengæld sidste video. Jeg crashed fucking. Der er det, man. Det kan. Så hvilken plads ligger du lige nu? Anden? 3. plads. Okay, så det var ham, der på 4. der crashed. Yep. Bro, der er ikke noget, der hedder karma her. Hvad? Bro, der er ikke noget, der hedder karma. Bro, du aner ikke, hvor langt foran jeg er. Jeg har lige vundet. Lige vundet? Ja. Hvad er det for en kort race? Det aner jeg ikke. Det er Rockstar gator den der sejr der. Nej, det er bare dig der lort. Nej, 3. plads, det er jeg faktisk tilfreds med. Det tror jeg, det er kort for mig. Nå gutter, som I kan se. Og prøv at se en gang, jeg vandt min race. Oh my god! Det var ham, der prøvede at ramme mig fra. Ja, ramme. Må jeg lade det der ud? Nej, de ved altid, hvad min kanal er. Nej. Hvor er sgu gaming? Oh my god, prøv at se den idiot, der står der. Fuck dig, bro. Ja, må den ikke. Jeg satte videoen op igen. Okay, jeg bedder $1000. Jeg er ikke bedder på noget. Jeg gider ikke miste mine penge. Nej, det er fordi, jeg gider ikke miste mine penge. Se ham, der ikke engang vandt sidste race, bro. Oh my god, det her battlefield. Hvilket plads ligger du på lige nu? Yeah. Fucking hell. Oh my god! Come on, bro. Oh shit! Oh shit! No! Vent. Det er virkelig forvirrende lige nu.
Hvilken plads ligger du lige nu, Mark? Mark? Bro? Bro, what the fuck? Bro, er du stadig med i partiet? Bro, I stopper ikke. Okay, så kan jeg bare sætte rigs her. Han er sikkert tredje plads lige nu. Meget sikkert endda. Og ikke så langt fra den første. Den kan jeg huske den der. Bro, er du der endnu eller ej? What the fuck? Oh shit! Yes, jeg nåede den. No, for fuck's sake. Partiet, for fuck's sake. For fuck's sake, Mark. Du så drejer en gang imellem. Nah, det der er fucking bullshit. Åh, oh, okay, vi drejer. Ligger jeg på 6. pladsen. Oh my god! Det er så aggressivt, det er så smertefuldt ud. Nej, jeg svær på, hvis du får det ud igen, jeg vil rent faktisk gå mok med den Batmobil. Hallo? Hallo? Hey Mark, what the fuck skete der, mand? Min mikrofon gik ud. Oh my god, jeg stod bogstaveligt og tænkte, om du overhovedet var stadig med. Sorry. Og det her race er elendigt. Jeg vil aldrig ja. Igen. Hvilken plads ligger du lige nu? Jeg ligger på 9. plads. Men jeg har blevet rammet 900 gange, tror jeg. Du skal bare ramme tilbage. Hvad? Ja, men hvordan? Seriøst, kan du huske den der, hvor man kommer op af sådan en loop? Ja. Ja, jeg blev ramt af en, der kom ned fra loopet, ikke? Lol. Så jeg fløj bare ned i vandet. Wow, okay. Hvad skal man gøre, når det sker? Lad være med at ramme ham. Jeg skulle ikke have lavet det. Jeg tror, jeg har ham. Jeg sidder fast i det. Det har været det værste race, jeg nogensinde. Det ved jeg ikke. Er du ikke? Nå, er du fast færdig nu. Jeg er fast færdig nu. Bro, det var forfærdeligt af dig. Lad mig se, hvor er du henne? Der er du.
Bro, jeg bare stod der og prøvede at snakke med dig sådan, what the fuck, man? Og jeg troede, du var gået og peget til dig af en eller anden grund. Nej, det var sådan midt i en video, se? Ja. Flot klar, Mark. Nej, den gik ud. Jeg har ikke noget batteri på. Jeg kunne ikke bare få den over og sætte nyt batteri i. Du er alligevel dårlig, så det vil ikke gøre nogen forskel. Ej, men det er rent, og bare det værste. Det er bare dig, det er bare dig, der er dårlig til at køre, mand. Nah, hvad skal jeg gøre, når jeg bliver rammet 900 gange? Ram tilbage 901? Ja, men på det tidspunkt er jeg allerede på 9. plads. Ja, så ram ram tilbage. Jeg kan ikke nå at ramme nogen, fordi det er langt frem. DNF, okay. Jeg blev DNF'et. Så dårlig var jeg. Ja, ligesom Liverpool 2 år siden, ja okay. Tager vi en til race, eller nej? Er du sikker? Altid god gang 3? Okay, sidst. Skal jeg ja. Hvorfor bliver du battet? Seriøst, du startede lige videoen. Så lav den. Ja, ja. Wow. Der kan I se. Der kan I se hans level af jokes. Ja? Yep. Yep. Nå. Lad mig vælge. Jeg tager den i hvert fald. Det er minimum nogen. Jeg tager den i hvert fald. Men den er ikke så hurtig, den jeg vælger for. Jo, den er faktisk vældig hurtig. Jeg er lige glad. Jeg tog en for Transformers-serien. Okay. Ja, jeg tog en for Transformers-serien. En for Transformers Prime. Jeg ved ikke, om du har set den før. Jeg har set alt. Okay, hvad hedder den kvindelige Autobot? Den hedder Olga. Wow, fuck dig. Fuck dig, man. Hvilken plads starter du i? Jeg starter på 4. plads. 5. plads. Nej, jeg starter på 2. Nej, på 1. Yep. Det er så snud. Seriøst, hvem vælger det der? Oh my god! Shit! Holy shit! Så vil det ske? Okay, hvorfor bliver overhældet af alle lige nu? Ja, det undrer jeg mig også over. Alle er bare mega hurtige. Jeg må have været den langsomste af... Ja, garanteret. Stolt ren lige bag. Oh my god! Nej! Fucking cunt! Oh my god, der var det bare døde der. Hvilken plads er holy shit, der var ikke der fløj ud over banen. Oh my god. Hvorfor er alle så hurtige? What the fuck? Hvorfor er de alle sammen så aggressive? For fuck's sake! Okay, jeg er clearly valgt for langt som lige. Hvilken plads er du lige nu? 6. plads. Jeg er på 5. Jamen, jeg kunne muligt nå at fange nogen, fordi jeg har åbenbart valgt den langsomste motocross, der findes i verden. Ja, måske er det bare dig, der er dårlig. Bro, er du sikker? Ja. Er du sikker, du er på 6? Nej, på 4. Okay. Er du 3? Ja, jeg er på 3. Problemet med den her, den er så langsom. Den er god til at få op på den. Men den er virkelig langsom. Så det er derfor, jeg tror, jeg tager. Den her gang var det ikke min skyld. Det siger de alle sammen. Hej Mark. Oh my god. Hej Mark. Okay, jeg tænkte ikke, hvad du sagde. Hvordan går det? Nej, jeg skal lige til at lave 360 grader. Prøv at se, hvor meget hurtigere din er end min. Oh, yes! Sådan! Nej, ja, jeg flikker. Medhjælper. Yes, what a G! Bro, du godt klar, jeg lige bagved dig. Han smadrer dig bare. Jeg smadrer ham tilbage. Nå, han respawner bare.
Han er respawnet. Oh my god! Ah! Hi bro! Jesus Christ! Hvad er det der? Det er det der pænt nede. Prøv at se hvor meget hurtigt jeg diger. Yeah! Oh my god! Oh my god, that bro, jeg får anden pladsen. What the fuck? Det er så smidt. Hvorfor din så hurtigt? Oh my god! Shit! Det skete ikke det der. Oh my god, nah. You begge to kan det lige der, så I begge to kan det. Oh my god, okay. Det der rent faktisk for tjent. Ja, det er så sjovt. Det gør, at jeg kommer til hjem. For fuck's sake. Vil du tro, jeg er på tredje? Det er så sjovt. Det var så sjovt, det der. I kan bare ind i den så røg bare hver sin side. Det er sådan, shit! Oh my god. Oh my god! Oh my god, okay. Du vil gerne have den tredje? Oh my god. Shit, så. Jeg tager lige den her vej op. Åh, du tog også op, hva'? Okay, hvad du? Anden. Nej, det er i hvert fald ikke der. Hvordan ved du det? Åh, jeg troede ikke, jeg ved det der. Vi er på fjerde der. Seriøst, jeg havde været på første plads, men du ved ikke, jeg havde på den der motorcross, hvor den langt så. Det tvivler meget stærkt på. Hvorfor i den verden valgte jeg motorcross? Måske fordi du gerne vil cross the line? Jeg tror rent faktisk, at den er off-road. Jeg tror godt, du kan nå ind her. Du er på fjerde lige nu, er du ikke? Hej, Mark. Oh my god, du vinder over mig. Vi tager en til, bro. Vi tager en til. Nej, det der var sidste. Nej, vi kan ikke... Nej, vi kan ikke... Nej, bro. Du vandt kun en, jeg vandt to. Yes, jeg vandt. Nej, det er den, der vinder den sidste, eller hvad? Nej, I love that. Yes, man. Bro, fuck off. Okay, vent. Bro, skal vi ikke sige det her? Sidste race. Vinder tager alt. Det var det sidste, desværre. Bro, jeg har vundet to, og du har vundet en. Vi kan ikke afslutte det på den måde. Bro, det var sidste. Please, one more, please. Svær, jeg sagde lige før. Please, one more. Jeg skal i seng. Det er lige meget. En sidste race, det tager ikke mere end 5 minutter. Please, man, come on. I believe in you, man. Du var heldig. Okay, godt. Vinderen tager alt af det her. Bro, jeg endte på 6. pladsen. Det er lige præcis der, hvor United endte. Det er det, jeg helst ikke vil vinde inden. Haha, nej, det giver du mig ikke. No. Okay, hvor langt... For fuck's sake. Nej, det var så meget karma, det der. Ja, det var. Du skubber mig udenom alting, bro. Det er lidt, bro. Kan du se, jeg prøver at være flink mod dig? Oh my god. Oh, fuck off, man. Det der er ikke engang fair, jo. Hvordan er det der fair? Jeg var fed billig til dig. Så fucking noget, det der. Oh my god, det var det der. Bare roligt, det kommer tilbage. Oh my god! Bro, så er der lige en bil, der kører som skridt. Oh my god, shit in hell. Oh fuck, du er... Det går hurtigt. Hvilken plads er du lige nu? Du er på 12, er du ikke? Bro, du er på 12. pladsen, er du ikke? Jo. Oh my god. Oh my god. Jeg var så tæt på at ramme 3 biler. Jeg var så tæt på at ramme 1 af bilerne. Hvilken plads er du nu? Oh fuck! Jeg flyver lige nu. Ja, jeg er lige bag dig. Hej Mark! du har ikke nogen hårde følelser til det, jeg gjorde mod det i starten, vel? Jeg hjalp dig jo. Nej. Det er ikke det, jeg hjalp dig.
Fuck, jeg kommer til at fuck det her. Nej. Så hvis jeg panikker lige nu. Vent, hvor... Så hvornår har vi fået 10 overtakes? Ja? Yeah. Oh my god, pas på Mark. Go oh, with bro. No please. Yes. Bro, du har rent faktisk hjulpet mig. Tak bro. Hi bro. Oh shit. Ja. Oh my god, yeah, that's too crazy, bye-bye. Hi bro, hvordan har din bror det egentlig? Holy shit, no. Oh my god. Bro, hvordan var det? Hvordan var din første oplevelse? Nej. Oh my god. Bro, det ikke... fucking din kant. Det går godt nok på kanten, det der. Ja? Jeg går op hele mit ræs, den der lille kant her. Hvilken plads ligger du nu, bro? Jeg ligger på 4. Oh shit. Jeg tager en 4. For alt andet, end du kommer før mig. I do not give a fuck. Jeg tror, du når... Fuck, du er rent bare rigtig tæt på. Og det er blevet til et race der. Fuck, det der kommer op her. Nå, det er finish line. Swag! Åh, ja. Hvor var du henne? Lige den der lille kant fuckede op hele mit race. Der var sådan en kant lige... Den må godt nok gå der på kanterne. Det er ikke engang noget, man kan sige. Anyway, jeg synes, det gik meget godt. Ja. Det kørte ikke for dig? Okay, det kørte godt for dig. Oh my god. Wow. Han er forfald. Han dumfer på grund af det. Bro, han dumfer rent faktisk. Dumfer? Ja, DNF. Var det DNF? Og bro, jeg lavede en Arsenal. Jeg endte på 4. pladsen. Du lavede en Tottenham. Du kommer aldrig i Champions League. Okay, jeg prøvner lige den der sidste år. Nå, det gik sgu meget. Det var fint. Ja. Yeah. Okay, så tror jeg ender min outro her. Så ja, jeg håber I nød den her video. Hvis jeg sidder og lever like. Og så subscribe til kanalen min. Ja, og så subscribe til kanalen min til her. Og husk at subscribe. For fuck's sake. Og jeg vil prøve at se. Når I ikke er her, så kan I ikke subscribe. For fuck's sake. Hvis jeg sidder og lever like og subscribe til kanalen min til her. Og få til en rigtig god dag. Mark, why? Why? Få til en god dag.